Få adgang til C-more film eller Viasat film på dit tv. Yes, yes, yes. Få adgang til et større antal C-more eller Viasat kanaler og yderligere masser af film og underholdning, som du kan se, hvornår det passer dig. Du kan læse mere på mittele.dk og bestille ved at ringe til kundeservice 70 23 06 00.